Hej, og velkommen til den her video. Det her det bunder egentlig i, at jeg skulle til at gøre mit laksegrej klar her til premieren lige om lidt. Og så tænkte jeg, at det kan jeg da lige så godt lave en video om. Så nu har jeg lagt det hele sådan op, og i den her video vil jeg fortælle en lille smule om fluer. Jeg vil fortælle lidt om forfang, jeg vil fortælle lidt om flueliner, og lidt om hvad skal man sige, det grej, jeg har tænkt mig at tage med til liner og alle sådan nogle ting til premieren i Storåen lige her om lidt. Det første det er, at sidste år der oprustede jeg jo med en ny tohåndsstang. Jeg har haft en Radian, og har stadig i mange år, 12,5 fod 7, og den har jeg været meget, meget glad for. Men jeg prøvede den her Igniter ude på græs, og så var jeg simpelthen overbevist. Så min stang i år til premieren bliver en Sage Igniter 12,5 fod 7. Men for at det ikke skal være løgn, så har jeg faktisk også, jeg ved ikke om jeg vil sige oprustet, men jeg har i hvert fald tilføjet et nyt hjul til min samling af hjul. Vi har været så heldige at få Ejnersen i butikken, faktisk som de eneste i DK, og derfor så har jeg valgt at sætte sådan et på. Ejnersen hjulene er fede, fordi de er full frame, hvilket giver en, hvilket er rigtig, rigtig fint til monofile skydeliner og sådan nogle ting. Den skydeline, jeg skal have på nu, er dog ikke monofil. Jeg har lige fået sat noget baglin på, fordi det her er et relativt nyt hjul. Men ellers så vil jeg egentlig bare tage det sådan som gå igennem det, sådan som jeg havde tænkt mig at gøre. Jamen præcis sådan som jeg havde tænkt mig at gøre. Jeg har lige bundet den på her med en Allbright knude. Klipper lige af. Den skydeline jeg har her er en Rio Connect Core skydeline. Den jeg har her er ikke den nye udgave, fordi der er ingen grund til at skifte, når nu den jeg havde fra sidste år, den stadig virker. Den nye er markeret sådan, at man kan se præcis, hvor mange meter man kaster. Fordi der er en markering hver anden eller tredje meter, mener jeg det er. Men en super, super fed skydeline, som er fuldstændig non-stretch. Den har en non-stretch kerne, hvilket gør, at det er rigtig dejligt nemt at følge med i præcis, hvordan og hvorledes, fordi man har fuldstændig kontakt til fluen hele tiden. Så man kan mærke hver eneste, hvad skal man sige, stød og bump og sådan nogle ting. Og det kan være en fordel i forhold til at afsøge sådan et stykke fiskevand, og når man så mærker, okay, præcis, der var en bump, og der var lige sådan, så får man faktisk måske et lidt sådan bedre indtryk af præcis, hvordan og hvorledes bunden er ude på det her stykke vand, man fisker. Og når man så har fisket det nogle gange, og særligt hvis man nu begynder at fange nogle fisk på noget af det her vand, så ved man måske, får man en idé om, okay, det er lige, der er det her bump her, så er det faktisk lige inden det, der er lige sådan kant ned og sådan nogle ting der. Det tror jeg i hvert fald kan give et sådan, hvad skal man sige, et lidt bedre overblik, hvis man er overvågen og opmærksom, når man går og fisker, hvilket altid er vigtigt at være. Og så kan man få et hvad skal man sige, et sådan lidt bedre sonar-indtryk af, hvordan og hvorledes åen ser ud. Det er klart, den her line, den har jo ikke været brugt siden efteråret. Og selvom, hvad skal man sige, den her line har været godt brugt, og det som sker med sådan nogle liner ude ved vandet, og også særligt ude vestpå, det er jo, at de ret hurtigt får taget noget farve. Så jeg har lige gjort det, jeg har trukket den gennem et viskestykke med noget vand, for lige at tørre den af. Og så var jeg løbet tør for det her Scientific Anglers line dressing, så det kører jeg lige den her skydeline igennem. Den har nogle misfarvninger, og det får det simpelthen bare af at gå derude vestpå, og sådan er det. Så simpelthen for lige at gøre den her helt fuldstændig klar parat til start, så får den lige noget line speed her, noget fly line dressing fra Scientific Anglers. Og det er simpelthen bare den her lille klud, der er med. Simpelthen bare lige at putte noget af det her dressing på den, og så kører, hvad det hedder, kører linen på hjulet. Så ligger den der, og så skyder den helt vildt godt. Nu mærker jeg lige, om jeg stadig har, ja, det kan godt få lidt mere. Så jeg tager lige en lille smule mere, nu er jeg kommet halvvejs. Man kan sige, det er nok ikke typisk ude vestpå. Der går man jo ikke og kaster helt så langt, som man ville gøre i Norge. Så man kan sige, at i virkeligheden behøver jeg nok kun smøre den sidste halvdel af den line her. Men for en god ordens skyld, så får lige den hele. Sådan der. Den har en god lyd, det her Ejnersen hjul. Glæder mig meget til at få en fisk på det også. Og som I så kan se, så skifter den over og får, det ved jeg ikke om I kan se, men den skifter over og får en anden farve, den her skydeline. Og det er simpelthen fordi, den del, som hvor man kaster med, har simpelthen fået en anden farve. For simpelthen ikke kun en anden farve, men den er også blevet kraftigere, sådan så at den kan holde til hvad skal man sige, til et større slid. Så selve den, hvad skal man sige, de meter, som typisk er dem, der hænger ude for øjet, når man sender sit kast afsted, de er blevet, de er en anden farve i en og en kraftigere kvalitet. Men hvis man kigger på linen her, jeg ved ikke, man kan nok ikke se det på kameraet, men den er i hvert fald ikke så hvid, som den har været den her. Det betyder ikke, at den ikke kan bruges. Den er ikke begyndt at krakelere og sådan nogle ting. Den er faktisk holdt rigtig, rigtig godt. Så den kommer lige til at stå der.
Så kommer vi så til den del af det, der handler om, hvad for et skydehoved, man skal have på. Og der er det jo altid svært. Det er sådan, at til premieren, der har jeg altid to stænger med. Den anden stang, jeg har, er en noget lettere stang, og den er mest mit backup, fordi den bruger jeg primært ellers i, hvad skal man sige, lidt senere på sæsonen. Det er en Scott LTH i 11,5 fod klasse 7. Den er noget lettere at kaste med lidt lettere grej, men jeg har den med, hvis nu min primære stang skulle knække. Men når jeg går derude ved åen, så har jeg typisk to setups med. Fordi det er rart nok at kunne skifte relativt hurtigt. Og det setup, som jeg kører med, og som jeg også kommer til at køre med til premieren, er Rio Scandis VersiTip. Det er uden tvivl det bedste og det nemmeste setup, jeg har prøvet til det her fiskeri. Det fungerer på den måde, at hvis man køber, når man køber sådan et Rio Scandi VersiTip, så får man en flydende line med. Det ligger herinde, jeg har min over i kassen, men det her det er ny, jeg viser jer bare, hvordan det hvorledes. Får man et flydende hoved med, og det er designet til at passe til nogle af de spidser, som også er med. Så man får sådan en lille punkt her, der kan I se, min ligger derovre. Får man sådan en lille punkt med her, og der er fire forskellige spidser. Der er en flydende, en intermediate, en synke 4 og en synke 6. Og det fungerer rigtig, rigtig, rigtig godt, men det er klart, for eksempel sådan som i år, der er vandstanden noget højere end hvad den var sidste år for eksempel, så der skal man nok noget længere ned. Så det man kan gøre, når man har fået sig, hvad skal man sige, standarddelen, det er, at så kan man købe forskellige densiteter af klumper, men da man har alle spidserne, så kan man komme rigtig, rigtig langt uden at skulle ud og købe helt vildt mange ting. Og det her synes jeg er det nemmeste. Jeg har til min stang, har jeg selvfølgelig den flydende fra sættet, så har jeg en intermediate synke 3, som suverænt var den, jeg fiskede med mest sidste år, fordi der var relativt lidt vand, men også fordi jeg generelt sidste år synes, at det virkede som om, at hvis man fiskede en lille smule højere, end jeg ellers har gjort, jeg normalt fiskede med synke 6 og synke 5 og sådan nogle ting, så gav det faktisk flere fisk. Så den har jeg altid med i en intermediate synke 3. Så har jeg den også i en ren synke 4, og det er nok den, jeg kommer til at sætte på det her hjul nu her. Og så har jeg min intermediate synke 3 på det andet hjul her, fordi så kan jeg hurtigt skifte rundt. Hvis ikke man har to hjul, så er det en fordel at have den her med. Og så helt i ekstreme tilfælde, så har jeg også en ren synke 6 krop. Med de her forskellige hoveder her, har jeg virkelig, virkelig mange muligheder, for jeg kan sætte for eksempel, hvis jeg vil fiske lidt højere over nogle bestemte pladser eller noget, så kan jeg tage min intermediate synke 3, så kan jeg sætte en synke 6 eller en synke 4 spids på, afhængig af hvordan og hvorledes. Eller jeg kan tage min synke 4 krop og sætte en synke 4 eller en synke 6 spids, og så kan jeg tage min synke 6 og sætte en synke 4 eller en synke 6 spids. Og hvis det er helt på foråret, så, eller helt på sommeren på lav vandstand, så kan jeg jo tage den flydende og sætte en synke 4 spids på den. Så det her er et meget, meget nemt system at finde rundt i. Samtidig så står der på alle hovederne præcis, hvad der er hvad. Fordi hvis man kigger på det, så har jeg hele... Hvis jeg prøver at se her. Det her, det er... For eksempel bare det her, ikke? Altså her er fem eller seks forskellige synkehoveder, som jeg ikke rigtig kan huske, hvad er mere. Og jeg kunne godt veje dem og sådan nogle ting, ikke også? Og hvis vi så er 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18... Ja, den der bruger jeg så, de tre her bruger jeg så, 19, 20, 21. Jeg har lige her 21 skydehoveder, det er uden alle dem, der er over i den store mappe. Og det er simpelthen, fordi jeg gennem tiden har fået samlet mig til huset så meget forskelligt skrammel. Og så er der noget af det, så er det ene år, så har det en bestemt vægt, og så året efter har det en anden vægt, og så har det synket 1, 3, 7, 9 og alt muligt forskelligt og sådan nogle ting der. Det er noget bøvl, og det er svært at finde rundt i, og derfor så er jeg meget, meget glad for det her Rio Scandi VersiTip setup, fordi det er simpelt, det dur, det kaster virkelig, virkelig, virkelig godt, og man sparer sig selv for en masse bøvl i forhold til at have 600.000 forskellige hoveder og ting og sager med ud. Det her jeg fisket med hele sidste år, og faktisk også lidt året før. Og det er uden tvivl, det er det nemmeste, det bedste og det bedste fiskende, jeg har prøvet. Så jeg ved, når jeg tager det med ud til vandet og fisker med det, så dur det. Jeg får fisket min flue der, hvor den skal. Jeg behøver ikke hele tiden gå og spekulere på, skulle jeg have skiftet til en synke 1, 3, 5, eller skulle det have været en hopper, synke 6, synke 9. Altså alle sådan nogle forskellige, nu det er sat lidt på spidsen, ikke også? Men det her virker i hvert fald for mig. Jeg er meget, meget glad for det, og det er et super, super godt koncept. Noget, jeg glæder mig til at prøve i år, som jeg ikke har fisket så voldsomt meget med før, det er Skagit. Fordi grunden til, at jeg ikke har fisket med Skagit før, er fordi, jeg ikke har kunne få noget, som jeg synes, har kunne komme langt nok ned, for jeg har kun kunne få flydende Skagit-klumper.
Scientific Anglers laver en skatdit som intermediate i år. Og lige så snart vi kommer lidt hen, eller hvis vandstanden falder meget til premieren, så skal jeg prøve det her. Jeg har prøvet det til min enhåndsstang, og jeg må sige, at de her Scientific skatdit-liner er suverænt de fedeste, jeg har prøvet. Samtidig kommer de i nogle VF-liner, som er til en rigtig, rigtig god pris i forhold til andre skatdit-setups, jeg har set. Koster 7,99. Jeg ved, at OPST'en koster lige 949, hvilket jeg synes er en meget høj pris for en VF-line, hvor man så samtidig skal sætte en spids yderligere på. Mega, mega, mega fed kaster. Fantastisk til enhåndstængerne. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til tohåndstængerne. Kommer både i flydende og intermediate. Og samtidig så kan man jo sagtens sætte spidserne på fra hvad det hedder, fra Rio Scandi-kittet. Det fungerer fint, fordi spidsen er jo sådan set ikke en del af selve kastet. Spidsen er jo bare noget, der ligger i vandet, mens man går og ruller. Så de er fede. Glæder mig til at få på. Det var lige lidt om linerne. Så må vi hellere få sat en af dem her på, hvis jeg kan finde den rigtige nu hernede i flokken. Ellers så må jeg lige vente med at gøre det til senere. Den jeg sætter på, jeg har på mit ene hjul, har jeg som sagt, hvor blev det af? Det er ikke længere her. På mit ene hjul har jeg min intermediate synke 3, og så har jeg sat en synke 6 spids på den. Og på mit andet hjul kommer jeg til at gå med en synke 4 og en synke 6 spids på. Så tager jeg mit synke 6 hoved med. Det er ikke sikkert, at jeg får brugt det, men jeg har det i hvert fald med, fordi jeg skal fiske 4 dage i et sommerhus over i... jeg har 4 dage i premieren og skal fiske i et sommerhus sammen med nogle gode kammerater. Så det er vigtigt at have grejet med der, sådan, så det er klar parat til start. Den her store, hele, kæmpe mappe her, fyldt med alt muligt kaos fra alle mulige gange, kommer jeg nok ikke til at gide slet med. Jeg tager det vigtigste med, og den skal også pakkes om, den her. Så den ryger lige herover og stå. Så er den væk. Så er den ude af øje og ude af sind. Det næste, som jeg synes er vigtigt, når vi skal ud og fiske, det er, og den har jeg faktisk ikke engang, og den ved jeg ikke engang, hvor jeg lige har stillet. Jeg har altid min Sims backpack med. Der er vandtæt. Den finder jeg lige. Det kan ikke passe. Den ser sådan her ud. Og den her har også nogle år på banen. Min Sims rygsæk, og den er fed, fordi hernede i kan jeg faktisk have både min madpakke og noget vand. De ekstra liner, og samtidig kan jeg have noget godt kameraudstyr. Inde i den her taske har jeg faktisk sat en anden lille taske. Det er sådan, at... Så fandt jeg den. Det her er min Sims Dry Creek Backpack, som er en mega, mega, mega fed taske. Den her har jeg været glad for, og har haft i mange år. Den er sgu efterhånden ved at være godt brugt og godt ramponeret, men det betyder ikke, at den her taske ikke stadig virkelig, virkelig er fed. Den har været med rigtig, rigtig mange steder. Og den er fed, fordi der er god plads. Jeg kan have mit kameraudstyr, jeg kan have min madpakke og alle sådan ting, og samtidig så er den vandtæt, så jeg kan stille den et eller andet sted. Jeg kan stille den et sted, hvor jeg gerne vil have den. Og det er ret vigtigt i forhold til også den måde, som jeg vælger at fiske premiere på. Fordi man kan jo gøre det på rigtig, rigtig mange måder. Men det jeg synes er rart i forhold til premieren, det er at vælge et sted, jeg har tænkt mig at fiske, og så simpelthen fiske det stræk en hel dag ad gangen. Og det kan måske virke en lille smule kedeligt og en lille smule, hvordan og hvorledes. Men det der meget handler om for mig på premieren, det kan jeg jo sagtens sige, nu har jeg jo ikke fanget en laks på premieren, men derfor tror jeg stadig, derfor vælger jeg stadig at tro på, at min tilgangsvinkel til det her er den rigtige. Simpelthen finde mig et stræk, som måske ligger lidt længere væk fra parkeringspladsen, end hvad skal man sige, de allermest populære pladser. Og det jeg så simpelthen gør, er at så fisker jeg det stræk nedover. Så sætter jeg mig og venter, snakker lidt med de kammerater, som jeg nu fisker, med de andre fiskere, som er, og så fisker jeg det igen. Og så fisker det igen, og så fisker det igen. På den måde kommer man for det første til at kende det stræk rigtig godt. Og det er en fordel. For det andet så får man en god, hvad skal man sige, ro på i forhold til, at man ikke sådan farter rundt, og hvor skal jeg fiske, og hvordan og hvorledes, og så bliver du fanget ind der, og så skal jeg skynde mig op til den på klasse, så var der så var parkeringsplads, og så var der nogen der, og sådan noget. Så panikker man. Og den her panik, den betyder rigtig, rigtig meget i forhold til ikke at fange nogen laks. Jeg har lavet sådan en film, der hedder om laksefiskeri og blive en labrador. Hvis du ikke har set den, så vil jeg anbefale dig at se den. Fordi den tror jeg, for mig i hvert fald, er det den der har betydet mest i forhold til min tilgang til det her med laks. Så husk nu ud til premieren og tag det med ro og få fisket nogle meter. Men få fisket et stykke, sådan som jeg vælger at gøre det i hvert fald, få fisket et stykke, jeg kender.
fisket det nogle gange igennem, fordi det der sker til premieren, og det der sker typisk, det er, selvfølgelig er der nogle standfisk, som står, når vi kommer og fisker den første gang nedover. Men lige så snart de, hvad skal man sige, er taget ud af åen og blevet fanget og sådan nogle ting, så de fisk, vi fisker på, er fisk, som kommer trækkende. Og de skal forbi alle stykkerne. Så derfor kan de lige så godt stoppe 5-10 minutter på det stræk, du har valgt, og lige præcis når du kommer nedover, som alt muligt andet. Og der er ingen grund til at panikke, og der er ingen grund til absolut at skynde sig nedover for at gå først henover. Fordi det er ikke altid den, der går først over, der fanger fisken, for det er ikke altid fisken kommer der. Et godt eksempel på det her var sidste år, så på anden dag gik jeg fisket, og så gik jeg over på den anden side og kiggede, og så kom der først tre spinnefiskere med to fiskede med en kondom, og en fisket med wobbler og en ormefisker. Og nummer 4 i rækken var en fluefisker, og så gik der to spinnefiskere bagved. Og nummer 4 i rækken, ham her med fluen, han landede en laks på 1,3 meter og 12,7 cm. Bag to med mips, en med wobbler og en med orm. Og det siger altså bare noget om, at det handler om til premieren, det er selvfølgelig at fiske noget vand. Det handler om at have ro på, og så fiske noget vand, og så være heldig. Selvfølgelig er der forskel, altså gør det ikke noget, at man føler, at man fisker godt og sådan nogle ting der. Men det handler langt hen ad vejen om at have fluen i vandet. Det sted, hvor en laks lige stopper kort på vej opover. Og det kan være nummer 8 i rækken, det kan være nummer 5 i rækken, det kan være en hvilket som helst. Så få fisket, få ro på, få kommet ind i fiskeriet igen, få slappet lidt af, få droslet lidt ned, og så få følingen med fiskeriet. Og det er det, som er det vigtige for mig i forhold til premieren her. Det her med at finde sig til ro og til rette. Og det gør jeg altså bedst ved at finde et bestemt stykke vand, og så fisk det, få en føling for det, sæt mig op, hold en pause og snak med folk, fisk det ned igen. Og sådan gør jeg gerne. Det kan så godt være, at på anden dagen, jeg så skifter til et andet stykke vand og sådan nogle ting der. Men det her med at fræse rundt, land og rige rundt og fiske 10 forskellige pladser lynhurtigt og sådan nogle ting, det kan være, det virker for nogen, men det virker i hvert fald ikke for mig. Godt! Så fik vi snakket lidt om taktik, og så selvfølgelig husk at hilse på alle folk derude og få sagt hej og få snakket og alle de der ting, som er utrolig vigtige. Nu har vi snakket om grej. Igniteren, Einarsson-hjulene, og selvfølgelig mit backup, eller backup-hjul er måske, men mit andet hjul er Nautilus, som, hvilket måske er lidt flabet at sige på den måde. Det er lidt ligesom de der stickers på biler, hvor der står, min anden bil er også en Ferrari. Men det er i hvert fald sådan, det er for mig. Det er hårdt, men sådan er det jo. Til gengæld har jeg ikke nogen Ferrari, og det får jeg heller aldrig. Der skal sælges mange poser af dubbing, før man når dertil, tror jeg. Også flere end jeg kan nå i det her liv. Men nu har vi snakket grej, og vi har snakket liner. Så vil jeg egentlig gerne snakke en lille smule om fluer, og en lille smule om, hvordan der var ledes med forfang. Som udgangspunkt, så er det med forfanget ret nemt at overskue. Jeg bruger typisk en stump 0,39. Og det er sådan set det. Den varierer lidt i længden afhængig af, hvor meget vand der er og alle sådan nogle ting. Men det er sådan set sådan, jeg har mit forfang. En stump 0,39 fluecarbon. Og så kører det. Og den kan variere lidt sådan, afhængig af, hvordan og hvorledes. Den betyder noget i forhold til, hvor langt den er i forhold til fluens vægter. Hvordan den kommer ned og sådan nogle ting der. Så skal vi jo til at snakke lidt om fluer, og i forhold til fluer, så må jeg sige, den erfaring, jeg har gjort mig de sidste mange år det lyder det som om, jeg har fisket laks og haft held med det i 100 år. Det er sådan set reelt set kun de sidste 4 år ud af mit lange lystfiskerliv, hvor det det lyder også lidt bestandt, mit lange lystfiskerliv. Jeg har fisket i nogle år efterhånden. Men det er faktisk reelt set kun de sidste 4, måske 5 år, jeg har haft held med de her laks. Så jeg skal på ingen måde gøre mig til verdensmester. Men jeg må dog sige, at jeg har været heldig at opleve at fiske nogle steder, hvor der har været mange laks. Og også været heldig at opleve noget godt fiskeri herhjemme. Og det der, jeg må sige, sådan helt generelt, som er, hvad skal man sige, den mest gennemgående faktor, jeg har oplevet i forhold til fluevalget, er, at mindre fluer fisker meget, meget bedre end kæmpe store fluer. Det var det, jeg så til premieren for 2 år siden, hvor jeg mødte en gut, der fangede en på 17,2, selvom der egentlig var relativt højt vand og sådan nogle ting. Han fiskede med en relativt lille flue. Selv sidste år, hvor jeg havde fat i... Jeg havde fat i 12 fisk, og fik de 5. Jeg havde fat i 12 fisk, og fik de 5. Alle sammen på mindre fluer. Selvom vandet var koldt og sådan nogle ting. Man kan sige, selvfølgelig var det ikke... Det var stadig grumset sidste år, men det var selvfølgelig ikke helt så højt. Men mit helt klare indtryk er, at små fluer sådan
overordnet set fisker bedre, end de store fluer gør. Også til de helt, helt store fisk. Det er klart, jeg har også nogle kæmpe store drøn med, og det er derfor, jeg har to fluebokse. Jeg har to af de her CF Design fluebokse, og de fungerer rigtig godt. De er tomme lige nu, udover at jeg selvfølgelig har fyldt de her rum med swingtubes, fordi det er suverænt den bedste måde at montere sin krog, sin swingtubes. Så har jeg tænkt mig at fylde dem, og det er klart, der er nogle fluemønstre, som fylder rigtig, rigtig meget for mig, fordi jeg har haft godt held med. Den første af dem er den her, Tilda. Tilda er en virkelig, virkelig fed flue. Tilda sokken variant, må jeg hellere kalde den, for der har været nogle kontroverser omkring, hvem der har fundet på den og alle sådan nogle ting. Og det eneste, jeg kan sige til den, ligesom jeg har sagt så mange andre gange før, det er, at jeg har aldrig nogensinde tænkt mig andet i forhold til det, jeg kaldte den her flue Tilda, end at prøve at give dem, som havde opfundet den her, give dem så meget credit som overhovedet muligt. Det er det eneste motivation, jeg har haft i forhold til det her. Det er at sige, den her flue kommer et sted fra. Det er dem, der har opfundet det. Det er ikke mig. Og at der så kan gå polemik og alt muligt frem og tilbage i den, og at jeg er kommet til at bytte om på den sorte og den røde krop og sådan noget. Det er, hvad det er. Pointen er, at det her er en relativt simpel flue. Relativt sparsomt dresset. Og den fisker helt, helt, helt eventyrligt. Den sad ikke på mit forfang til at starte med sidste år. Men lige så snart den kom på, så begyndte der bare at ske ting og sager. Og alle laks, jeg havde på sidste år på nær én, udover dem, jeg fangede på cola, det var på den her Tilda. Så helt naturligt er det selvfølgelig en flue, jeg tror rigtig, rigtig, rigtig meget på, og en flue, jeg kommer til at fiske rigtig meget med. En anden flue, som jeg tror meget på, som kommer til at spille en stor rolle i år, det er en flue, jeg lige har lavet for ikke så længe siden, der hedder Thunder and Lightning Spay, eller jeg har lavet den som video, det er heller ikke mig, der har fundet på den. Jeg må nok også hellere kalde den variant, fordi den har jeg også tilføjet nogle ting, som gør den bedre til det danske forhold. Givet den noget vægt og sådan nogle ting. Det er også en video, du kan finde her på YouTube-kanalen. Derudover så kommer man selvfølgelig ikke udenom, at min boks kommer til at bære præg af, at jeg har fisket sammen med Kim Sørensen. Hvilket vil sige, at jeg har relativt mange... jeg har mere end en håndfuld munker med, som er super, super gode fluer. En anden flue, som helt sikkert også er i min boks, og vil være det i altid, det er den her French Easy, som er sådan en relativt let og simpel, lille, meget tung flue, jeg har fundet på. Som er Francis-inspireret, men dog alligevel lavet en smule anderledes i forhold til at give den noget vægt. Og så har jeg bundet et par, i år har jeg bundet et par gule lyn også, som skal være mine, hvad skal man sige, lidt større fluer til, hvis der ud over de største munker, jeg har, til hvis der er virkelig, virkelig meget og kulsort vand. Og så har jeg selvfølgelig også, fordi det er en flue, som jeg altid har fisket med og været glad for, så har jeg en bunke HKA Sunrays med i både gul, blå, orange og hvid, som også er fluer, jeg tror på, og som også er lidt større. Så har jeg fået et par enkelte af sådan nogle intruder-fluer, sådan nogle, som jeg har samlet op rundt omkring. Den her har jeg fået af Bjarne Larsen, som er ret fin. Den fisker også lidt med til premieren sidste år, uden held, men super, super flot fluer. Jeg har også et par Plug Francis og et par lidt større uldsokker og sådan nogle ting med. Men overordnet set, så prøver jeg sådan, hvad skal man sige, at... Selvfølgelig at have en del forskellige farver til at kunne dække noget forskelligt fiskeri, men også at have forskellige størrelser og så forskellige, hvad skal man sige, typer af fluer. For eksempel have nogle af de her små tildager, nogle lange, sorte, hårvingede Sunray Shadows, nogle små gule nutria, nogle Thunder Spay og nogle munker, altså forskellige typer af fluer, sådan så jeg kan dække så meget fiskeri, så meget forskellige forhold som overhovedet muligt. Det, som er et fælles træk for de fleste af de her fluer, det er, at de er belastede, så de kommer ned hurtigt, og de fisker meget hurtigt, efter de rammer vandet over ved modsat bred. Og det er vigtigt sådan nogle steder, som Storåen og Skjern, at fluerne fisker med det samme. Så som jeg sagde, så putter jeg de her swingtubes på. Og det gør jeg simpelthen, fordi de beskytter for det første knuden rigtig, rigtig godt, men samtidig giver de, er jeg sikker på, at de også giver en højere krogningsprocent og en større landingsrate. Og den krog, jeg kommer til at bruge i år, det er Owners STN 36 BC. Sidste år, der var jeg lidt træt af den, og derfor så skiftede jeg. Jeg prøvede en masse andet forskelligt, og et enkelt krog, og dobbelt krog, og Kensavada, alt muligt forskelligt. Men det resulterede i, at af de første 7 laks, jeg krogede, der landede jeg én.
De første, ikke kroget er måske så meget sagt, men de første 7 kontakter, hvor jeg var helt 100 på, det her det var fisk, jeg mærkede fisken i stangen lige sådan, for eksempel, så var den væk, eller nogen jeg havde på længere tid, der så drættede af og sådan nogle ting. Ud af de første 7, der landede jeg 1. Og det blev jeg tilpas frustreret over. Så derfor så på et tidspunkt, da jeg havde fået nok og havde prøvet alt muligt forskelligt, så skiftede jeg tilbage til de her Owner Ascend 36 BC. Og efter jeg skiftede tilbage til dem sammen med den swingtube her, så landede jeg de næste 5 fisk. De næste 5 landede jeg, uden at have en eneste tabt. Det man kan sige, det er, at den her Owner STN 36 BC, det er den bedste krog, jeg nogensinde har prøvet i forhold til at krogfiske. Et andet eksempel på det var på Island, hvor vi fiskede også med det her swingtubes og den her krog. Der mig og min makker, vi havde virkelig, virkelig meget tur i den. Og vi havde en gut med til at filme lidt også, og sådan nogle ting, som ikke fiskede. Han filmede lidt og sådan noget. Det er ikke så dyr en flybillet til Island. På de her 4 dage, vi fiskede i Ranga, hvor vi ramte den fuldstændig perfekt i den bedste uge, de har haft i nærmest det bedste år, der landede vi 305 laks. Og vi smed 15. Til sammenligning, så en af de andre på turen, han landede 21 laks, men smed 23. Og det tror jeg simpelthen er, fordi den her krog, den bare er så fuldstændig sublim. Det som bare er med den her krog, som er det ærgerlige ved den, og grunden til at prøve at skifte væk fra den sidste år, det er, at den er relativt tynd i vejeren, hvilket jeg også tror er grunden til, at den kroger så godt. Den er relativt tynd i vejeren, og det betyder, særligt når man fisker med synkeline, er det ærgerligt, fordi man rammer ofte bunden. Og rammer man bunden med den her krog, og sidder den en smule fast, så dør den her krog, og så koster den krog. Og så smider jeg den her krog væk, altså tager den i lommen, ikke? Og så gemmer den, smider den ud, når jeg kommer hjem, og så skifter jeg til en ny. Fordi der er så få, relativt få hook i det her game. Der er så relativt få hook, og de her fisk er så relativt store, og er så flotte, at man vil gerne fange dem. At jeg vil hellere bruge nogle kroge, tabe nogle kroge, og hvad skal man sige, det koster mig måske realistisk en pakke kroge om dagen. Men det vil jeg hellere bruge, det er 60 kroner, jeg vil hellere bruge de 60 kroner på at vide, at hvis den laks her, den hugger, så sidder den fast. End at hvis den her laks, den hugger, så er der en stor chance for at miste den. Samtidig så fordi de er spinkle, så er der måske nogen, der vil sige, at de har problemer med, at de retter dem i fisk. Det har jeg ikke oplevet. Og jeg har altså prøvet nogle ting at sige med dem. På Island, der krogede jeg en 9 kilos fisk i gatfinden. Altså selvfølgelig ved en fejl, ikke? Også fordi fluen svingede og fiskede med en synkeline, sted hvor der ikke var så fisket med en synkeline for at komme ned, og så kom den ind over en kant, og så ramte jeg sådan en skrummel her, sådan en fisk midt i 90'erne eller sådan noget, i gatfinden. Og den tog et udløb fuld hammer, 300 meter nedad, hvor den bare blæste afsted, og mig bagefter med min 12-6'er klasse 7 fuldstændig spændt op, og baglinen bare flåede ud gennem øjerne. Og alligevel, så da jeg kom ned der, så, altså det er ikke nemt, særligt ikke i hård strøm, at presse en fisk ind, der er kroget i halen. Men det gjorde jeg, og det gjorde jeg på en af de her kroge. Den var en lille bitte smule udrettet, da den kom ind. Men i forhold til det pres, der havde været på her, fordi jeg kunne se den med kroget i halen, så lagde jeg jo bare hårdt mod hårdt, for at få den her fisk ind i en fart. Altså det var simpelthen bare at pege stangen mod, og så bare rulle, og så gå baglæns indtil fisken kom op, eller hvad skal man sige, at krogen rettede, fordi man ikke skulle lægge unødigt pres på en sådan fisk som den her, når nu man kunne, så skulle det bare, hvad skal man sige, overstås i os. Og jo, hvis man virkelig, virkelig er meget, meget voldsom, så skal jeg da ikke kunne udelukke, at man kan rette ind i de her kroge. Jeg kan bare sige, at jeg har prøvet rigtig, rigtig mange situationer, og jeg har fanget rigtig, rigtig mange laks på de her kroge, og det virker rigtig godt for mig. Så i forhold til krogen, der er det den, jeg kører med, og det er også den, jeg kommer til at køre med ud i fremtiden. Jeg er stoppet med at eksperimentere. Det gjorde jeg sidste år. Det var simpelthen for bittert og for frustrerende i længden. Så nu er det under 336 STN36BC. Det er den, jeg kører med, og det er jeg glad for. Så nu er der jo sådan set bare tilbage at få sat min synke 4 på den her, med min synke 6 spids. Måske få pakket et af de her spaghoveder med i tasken, så jeg kan virkelig kan få testet det derop. Linerne er smurte. Stængerne er klar. Jeg har alle mine liner skal lige puttes ned i en lidt mindre taske. Så skal det ned i min Sims rygsæk.
så skal fluerne lige lægges i orden. Og jeg skal selvfølgelig lige have fyldt siden her i de her bokser med de rigtige trækroge. Husk, en krogløser tang også er utrolig vigtigt. Et par gode polbriller til når man går derude i forsolen. Og så selvfølgelig nogle kolde øl i tasken, fordi der er ikke noget som hvis man ikke har fisket så meget og sådan nogle ting. Der er ikke noget der virkelig kan give stemning, så hvis man render ind i nogle af de lokale, og man så kan byde på en kold øl, særligt hvis de har fanget en laks, så er der sgu mange der åbner lidt op, og så kan man få snakket, og hvis man er heldig falder der måske et lille staldtip af. Så særligt hvis man er ny ude ved nogle af de her vand, der ikke fisket ud før, gå til det med stor respekt. Sørg altid for at holde god afstand til de næste fiskere. Og hvis der går en fisker et eller andet sted ude i engen, og man vil gå længere ud og fiske end ham, så sørg lige for, når man går forbi ham, eller man ser nogen, der kommer fiskende ned mod der, hvor man selv står, så sørg lige for at spørge, er det okay, jeg begynder her? Det er utrolig vigtigt, og det giver en, hvad skal man sige, en god og en gensidig respekt, og så får man snakket om det. Og hvis folk siger, nej, det er faktisk ikke okay, jeg går lige og fisker, så husk, accepter det, og så gå op og stil dig bag ham i stedet for. Det her med at rende ned foran og ind foran folk, det duer simpelthen ikke. Vi skal passe på hinanden og være søde og rare ved hinanden ude ved vandet her. Fordi der er mange laks, og man kan godt blive ivrig og intens og alle sådan nogle ting. Men det er også vigtigt, at vi gør det i god ro med og i god orden. Og så husk at klemme modhæren ind, og husk nu at få indberettet fiskene med det samme. Hvis man skulle være så heldig at ramme sådan en af de her drømmefisk, som det jo basalt set er, vi går og fisker efter. At vi har sådan noget fiskeri her i Danmark, er unikt og fantastisk. Det skal vi værne om, det skal vi være stolte af, det skal vi være glade for, og det skal vi nyde. Så husk at nyde det, når jeg er derude, selvom der er mange folk, og selvom man måske ikke lige fanger en til premieren. Husk at nyde det, fordi det er unikt, og det er fedt. Herfra vil jeg bare sige, hvis nogle af de her ting er noget, som du godt kunne bruge, så husk at besøge webshoppen nordicanglers.com. Her har vi alle tingene, og vi har gør alt, hvad vi kan for at have alle de her vilde ting på lager. Herfra vil jeg i hvert fald bare sige af hjertet tak for I kiggede med. Knæk og bræk derude, og jeg håber, at lige præcis dig, der sidder der, rammer den helt store blank til premieren. Jeg skal i hvert fald gøre, hvad jeg kan, for jeg rammer en. Knækker mig ikke.